Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. I dag der skal vi snakke om denne her Gütermann Textil limstift. Det er en klassisk limstift, dog er den midlertidig, det der hedder temporary. Så det er en limstift, vi kan bruge undervejs i bearbejdningen, når vi syr. Det kunne for eksempel være, når vi skal sætte en blonde på en kant, og hvis vi har noget stof, hvor vi har svært ved at styre, jamen så kan vi simpelthen køre limstiften her hen over blonden. Og det er altså en klar lim, og den kommer ikke til at efterlade nogen spor. Og den er meget nem at håndtere og smøre ud og fordele hele vejen hernede langs med. Og så kan jeg trykke den fast her, hvor jeg skal have min blonde monteret, så jeg har styr på min blonde, når jeg så skal sy på. Så det er kun midlertidig limen hjælper mig til at holde styr på blonden, inden jeg syr. Sådan her. Det kunne også være, at jeg skulle lave en applikation. Klip ud og sætte et motiv på, eller små bogstaver. Her har jeg lige klippet en lille rund dut. Og det er selvfølgelig her, man ofte bruger flisofix, og det er også vældig fint at bruge flisofix, men nogle gange synes man, det bliver lidt stift, fordi flisofixen jo bliver inde i materialet. Det her det er altså et midlertidigt hæft, så når materialet bliver vasket, så forsvinder limen. Og så er der ikke noget, der kommer til at stive det fremover. Så her trykker jeg det bare let på. Det her er et meget taknemmeligt materiale. Hvis det nu var lidt mere levende eller noget, så kunne jeg også lige have duppet der, hvor applikationen skulle sidde, med lim, så der ligesom er lim på begge dele, men det holder fint fast i sig selv på det her materiale. Det kunne også være, at jeg skulle sy en lynlås på. Jamen, så har jeg her syet en fin brevsprække til at have min lynlås indenunder, men det er da svært at holde styr på og få skyderne til at være rigtige og det hele. Jamen, så kan jeg bruge limen her i kanten af lynlåsen, så jeg får sat min lynlås fast og har styr på den. Sådan her. Får lige en bane ned her i hver side. Og så kan jeg placere lynlåsen og trykke den fast, så jeg har styr på den. Fordi det er mega svært at sætte nåle i sådan noget her. Jeg tror, I ved, hvordan det buler op og ned, hvis vi skal sætte knappenåle her ned igennem lynlåsen. Så lige et godt tryk med fingrene her, så det kommer ned mod limen. Og så kan jeg få den placeret lige her i midten. Og det bider altså fast med de samme. I kan se nu, min blonde hænger fint fast, så det er ikke sådan, vi skal sidde og vente og bruge tid på, at det skal hærde. Det bider simpelthen fast med det samme limen. Så er det for øvrigt sådan en hætte, der lukker rigtig godt sammen. Så når jeg klikker hætten nedover, og nu skal jeg lige skrue limstiften ned igen, så klikker den rigtig godt på. Og faktisk så godt på, at den er svær at åbne. Jeg tager lige et par gummihandsker på, for at få dutten af igen, fordi så glider mine fingre ikke på, fordi den lukker rigtig godt til, og det ved I, det er vigtigt med lim, fordi ellers udtørrer det, inden vi får det brugt. Så den klikker fint på. Men lad os lige prøve at sy i det. Nu har jeg min blonde her, og den hænger fuldstændig fint fast, og jeg har ingen brug af knappenåle, eller clips, eller noget som helst. Og så har jeg nu muligheden for at sy hernede igennem. Så nu kan jeg koncentrere mig om at lægge min stikning pænt. Jeg skal ikke styre min blonde og mit ombuk og alt muligt. Her kan jeg simpelthen bare koncentrere mig om at få en flot stikning lige, hvor den skal ligge i blonden. Det giver en stor hjælp til at få det ensartet sat på. Og vi klipper lige ned. Denne her type lim er sådan en lidt form for tør lim. Altså den klister selvfølgelig, når vi rører ved den. Men den påvirker ikke symaskinenålen. Så det er altså ikke noget, der giver udfordringer for symaskinen at sy her med en almindelig symaskinenål. Hvis jeg lige skulle køre rundt om min lille applikation, så bruger jeg lige min åben tå, og jeg finder lige en fin applikationssøm.
kugle denne her. Og så sidder det altså fint fast nu. Det falder ingen steder. Og så kan jeg koncentrere mig om at lægge min knaphulsten her hele vejen rundt i kanten. Så det har godt fast. Og jeg skal simpelthen bare koncentrere mig om at styre og ramme min kant. Og så kan jeg simpelthen fortsætte med at applikere, om det var bogstaver eller hvad det var, jeg skulle applikere på. Når at limen er stivnet, så kan jeg godt mærke nu her på den her lille prøve, jeg har lavet, at det bliver en lille smule stift. Men det forsvinder altså fuldstændig, når det bliver vasket, så opløses limen. Så i gang med at få hjælp af en rigtig god makker. Denne her Gütermann tekstil limstift, det er altså en god ven ved siden af din symaskine.